Velkommen til endnu en kysfluebinding. I dag der skal jeg binde den her, og den hedder Uggerby variant. Uggerby varianten er en flue, som Kim Roholt fra Tværsted har bundet til hans kystfiskeri efter havørred. Jeg har så ændret lidt i mønstret, fordi at den oprindelige, den havde en vinge med et rødbrunt egernhår. Jeg tænkte, at jeg vil godt tune den lidt, så derfor har jeg valgt et orange-tippet egernhår i stedet for. Den har vi så haft ude og blive testet ved nogle af mine testfiskere, og det er den altså ikke blevet mindre. Dårlig, ja, altså den har virkelig fanget havørreder, så derfor synes jeg, at den her, den skulle med, så jeg skulle se den her fantastiske kystflue, og den gør sig faktisk godt sådan hele året rundt faktisk, så det er sådan lidt en allround flue. Jeg har tyvstartet lidt og jeg har lige bundet ribben på, for det er en Vevus X-Ball guldtændsel, og jeg binder på en Airex NS 115 størrelse 6 krog. Det som vi så skal have, det er, at nu skal kroppen laves, og det er sådan noget påfuglefjer, som skal indbindes. Så snor man lige de her fjer lidt, så bliver det simpelthen en flot tørning, man får lavet. Og så skal vi op til, hvor der skal afsluttes. Sådan der. Og det er ikke en flue, der har de sådan vanvittigt svære bindeteknikker i sig. Og så skal der laves et falsk hakkel. Men jeg skal da lige have kørt ribben på først. Så det får vi lige gjort. Det passer sådan cirka med en 3-4 omdrejninger. Sådan. Og så er vi simpelthen klar til det falske hakkel. Og der vender jeg simpelthen bare krogen om. Det er meget nemt. Og så består den også af lidt orange egern. Og det er jo så også den her tippet. Jeg skal lige holde den op, så I kan se den. Rigtig fed tippet egern hal her fra Flyco. Så lægger du den bare lige på og lige tager afstand. Jeg skal lige sådan op og lige svagt snuse til krogspidsen. Så binder man sådan set bare på. Og så kan man lige lave det trick, at man lige trækker hårene lidt tilbage og lægger nogle tørn om bagved. Så rejser det sig lidt mere op. Og så skal vi sådan set bare lige have klippet det her af. Sådan. Så vender vi krogen rundt igen, så vi kan få lagt vingen. Der kan jeg se, der er lige en stritter der.
Sådan der. Så går jeg lige lidt højere op, for heroppe er hårene lidt længere. Så bare sådan en god top der. Og så skal den sådan lige være på den anden side af krogbøjningen. Og jeg strammer ikke sådan vanvittigt til lige til at starte med, for ellers så spreder de her hår sig simpelthen ud. Og så tager jeg igen og holder op og lægger et par tørn bagom. Så rejser hårene sig noget flottere. Sådan der. Så æren, det er sådan lidt noget meget glat noget. Så derfor gør jeg altid det, jeg lægger lige lidt lim på min bindetråd. Og så laver jeg lige sådan 2-3 tørn. Sådan der. Inden jeg klipper stumpen heraf. Og så skal vi bare lige have de sidste. Sådan der. Og så er jeg sådan set klar til at... Og lige et mere. Der. Til at lave hovedet. Sådan. Og så skal vi bare lige have whip finishen. Således. Og så giver vi den lige lidt lim. Der er den her Rinsetti duping nål her, den er altså mega fed. Den er så dejlig nem at holde ved, fordi den har sådan lidt nogle kanter, og så det her, hvis I kan se der, mega fedt. Den skal du altså tage og købe dig. Det er en fed duping nål. Yes. Så er den faktisk klar til at kunne komme ud og fiske. Men inden da, så skal den lige over i min flytester, så at du kan se, hvordan den her flue den går i vandet. Så det kommer lige her.